lidt at kende. Og så lavede jeg det. Ja. Okay, 1, 2, 3. Hej, Malte, pludselig var du der. Smil på læben. Ups. Ost? Ost? Hej, Malte, Vi kan godt lide pludselig var ost, du Kasper. der. Silkeblød, arme bare tæer. Smil på læben, altid. Hej, Malte, pludselig var du der. Silkeblød, arme bare tæer. Prøv at stop. Ja. Jamen, Du ved du er hvad? ikke, når jeg ikke har varmet op. Nej, Du er ikke med en rap-sang. nej, det kan jeg, ved du hvad? Nej, du må ikke med en rap-sang. Det lyder som Må jeg prøve Frank at Vam. synge Det duer ikke med en rap-sang. Må jeg det? Kom med. Veronica, Veronica, hvor er din blå hat? Din elskling Er forsvunden. I din mørke nat. Din elskling er forsvunden. Tusind tak. Okay. Ja. Ved du hvad? Fuldstændig. Jeg tror sgu ikke lige, det er det, Ja, så god. vi leder efter. Er det Jeg ved ikke. Drenge, hvad siger du?